Velkommen til vores introduktion til MobilGIS. I den her video vil vi kort gennemgå de forskellige grundfunktioner, vi har i GIS'en. For at starte med at komme ind på GIS'en, der går vi op på vores browservindue og klikker på gis.dsb.dk. Her bliver vi præsenteret for vores Danmarkskort og alle vores datatiltegn. Vi vil starte med at undersøge vores profil, og den finder vi hernede i venstre hjørne under vores temavælger i bunden. Som udgangspunkt er alle automatisk logget ind på GIS med vores standard DSB-profil. Der kan dog være brugere, som har behov for en anvisning eller skal have adgang til specifikke data, der er tilpasset deres arbejdsområder. For disse brugere er det muligt at skifte til anden profil. For at skifte profil, så klikker vi på vores nuværende, i det tilfælde DSB, og herefter får man vist de profiler, der er tilgængelige, og vi kan vælge den, som vi har behov for lige nu. I det tilfælde, der går vi ind på ejendom og gennemgår den. Vi gemmer lige resten af tematræet til et øjeblik og fortsætter op i højre hjørne. Her kan vi finde vores plus og minus knapper. Det er vores zoom ind og zoom ud. Det er selvfølgelig også muligt, hvis man sidder på en computer med mus, at scrolle ind og ud med musen. For at bevæge sig rundt i skærmen, der klikker man ned på skærmbilledet og rykker på musen. Fortsætter vi videre ned i højre hjørne, der kan vi se vores knapper. Vi har her en knap med indberetning. Den vil jeg ikke gennemgå i den her omgang. Men vores næste knap, det er vores baggrundsbilleder. Og her har vi forskellige valgmuligheder. Længere nede, der finder vi vores værktøjskasse. Den her indeholder vores nyheder. Den indeholder GPS, X og Y, rapporter, skulle de være tilgængelige, skråfotos, tegn og mål, vores YouTube-videolink, samt en eksportknap. Vi vender tilbage til vores temavælger over i venstre side af skærmen. Som I kan se, så er jeg nu inde på ejendomsprofilen. Og her kan vi se vores forskellige temaer, der ligger under forskellige mapper, som f.eks. ejendomme, energi osv. Vi har undermapper. Vi kigger f.eks. i ejendomme, og her der kan vi så finde de underliggende relevante temaer. Kigger vi på bygninger, så åbner der sig yderligere undermapper. Og klikker vi på eksempel på bygninger, så finder vi, at det nu er vores aktive lag. Holder vi musen hen over det, så dukker der en signaturforklaring op. Og zoomer vi ind og kigger på en bygning. Og åbner stamdata, der finder vi her data og information vedrørende bygning specifikt. I vores temavælger har vi selvfølgelig også en søgefunktion. I søgefunktionen har vi mulighed for at søge efter alt lige fra tekniktyper til løbenumre til stationer. Lad os sige, at vi gerne vil finde et specifikt GID-nummer. GID-nummer det er tilsvarende vores løbenummer. Og vi har et, der hedder 23139. Ved at søge på det, der finder vi frem, at det er en automatisk dør. Klikker vi på den, så kommer vi frem til vores automatiske dør. Klikker på den, og så har vi vores unikke GID-nummer, samt det stamdata, der hører sig til. Uden GID-nummer kan man også godt søge på temaer. Lad os sige, at jeg ikke kan huske, hvor vores mappe med teknik befinder sig. Den har vi her. Her kan jeg så se alle vores tekniske anlæg. Jeg kan også søge efter typer. Jeg vil gerne have validatorer frem, og den finder jeg her under valg. Og der gemmer de sig. Hvis det nu er en specifik station, jeg leder efter, for eksempel Randers, så kan jeg finde den ved at klikke Randers, og den dukker op her. For uden stationsnavnet kan man også godt søge på stationsforkortelsen. I Randers' tilfælde så er det RD, og den her. Man kan også søge på strækningsnummeret,
I Randers' tilfælde, der er det 20913. Og opdør den også her. Vi er tilfredse med resultatet, og vil gerne ud og inspicere Randers. Så vi klikker her. Og whoopty bliver vi bragt til Randers. Vores nuværende aktive lag er godt nok validatorer, og det er vi ikke interesseret i at se på, så vi går op til sessioner, hvor vi her klikker, og kan se, at Randers polygoner nu er vores aktive lag. Vi kan klikke på den og inspicere for stamdata. Vi har også mulighed for at se på anden data i relation til Randers. Lad os sige, at jeg gerne vil se stationen, men jeg er egentlig også interesseret i at se de tekniske anlæg, der er på stueetagen, samt lokalerne. Uden for de forskellige temaer, der kan vi se, at der er en lille boks, og den kan vi klikke på, og så har vi flere visninger på en gang. Det er stadigvæk kun vores nuværende aktive lag, som vi kan klikke på og interagere med. De andre er kun visninger. Hvis I gerne vil ind og kigge på stuen, så klikker vi på den. Så er den nu vores aktive lag.